Jeg har fået den her urne færdig, og den er faktisk inspireret af en snak, jeg havde med min skønne svigersfar denne sommer, hvor vi talte om det her projekt. Og han så sagde til mig, at hvis han skulle vælge noget, så skulle det i hvert fald være min dansepiger. Så inspireret af den gode snak, vi havde der, har jeg valgt at lave den her urne. Og jeg har også valgt at lave det her maleri, som så bliver et minde til de efterladte. Og det, jeg rigtig gerne vil med det her sæt, det er, at jeg vil gerne lade det være en reminder på de gode minder. Så derfor så hedder det gyldne minder, og det er derfor, de har fået kjoler på i de her farver. Det er en hyldest til det liv, der er levet, og til de gode minder, der er tilbage. Se mere om hele projektet, og tag endelig fat i mig, hvis du ønsker at få en snak om, jamen, hvordan og hvorledes gør man med de her urner. Se mere om projektet på gallericc.dk/urne. Tak fordi du så med.